Ja, hej. Jeg hedder Leif. Det her, det er min nye arbejdsplads. Eller nye og nye arbejdsplads. Jeg har arbejdet her siden 2007, hvor jeg blev valgt ind i Folketinget. Det er lidt specielt at arbejde her på Christiansborg, men det er jeg så ved at vende mig til. Det sidder lidt i mig lige for tiden, fordi jeg kommer jo fra kommunalbestyrelsen i Norddjurs Kommune før, og lige nu ved vi alle, at der er jo valg til kommunalbestyrelsen. Så det er ikke mig, der er i valgkamp lige nu, det vil jeg selvfølgelig gerne være. Min tid kommer forhåbentlig snart, men det jeg i hvert fald gerne vil fortælle alle med det her indslag, det er, husk, vi skal have et rødt Djursland, vi skal stemme på Nina, vi skal stemme på Jan Petersen og alle de andre gave kammerater derude. Det er i hvert fald det, jeg vil sige her, at vi skal have et rødt Djursland. Jeg vil gå herind og passe mit arbejde, og så vil jeg håbe, at I tænker meget over at gå ud og sætte et kryds for Socialdemokrat til kommunalvalget. Hej hej.